Jeg hedder Ole Ørsted, og jeg fik en skør idé her for en halvanden års tid siden med et lille observatorie, og et er, at jeg har haft interessen for astronomi og, skal vi sige, faktisk mere universet. Jeg har måske arvet et holistisk verdenssyn, en sammenhængskraft i tingene. Ikke så meget det med almindelig stjernekiggeri, det har egentlig ikke interesseret mig så meget. Men det kom det stille og roligt gennem årene. Og så vores, nu kan jeg ikke se Tom Axelsen til stede i aften, men han er jo en af initiativtagerne til det, der hedder Dark Sky Community, som jeg håber en del af jer er bekendt med hernede, og som omfatter hele Vordingborg Kommune. Og der er det således, at Møen i særdeleshed er jo et dejligt mørkt område, og det vil vi prøve at holde rigtig meget fast ved og blive certificeret som det, der hedder Dark Sky Community, altså som en helhed. Og så kan der yderligere udvælges nogle områder, for eksempel ude ved Klinten og ude på Nyord, som hedder så Dark Sky Park. Vi skal se månen. I skal se månen i dag? Ja. Fortæl lidt om, den kan jeg da se herfra, hvor jeg står. Ja. Hvorfor er I lige nøjagtigt kommet her? Fordi der sådan er et observatorium. Er der andre ting, I har hørt om, man kan se her fra observatoriet af? Er det kun månen, man kan se på, eller kan man se noget, der er endnu længere væk, måske? Ja, du kan vel også se andre planeter. Ja. Ting. Og vi har faktisk udstyr til i dag, fordi vi er meget opdateret. Noget af det udstyr, vi har, det blev introduceret for lige knap et år siden. Så vi kan på sigt, når vi får noget ordentligt internetforbindelse ud, så kan vi også gå på nettet og lave live videoer af rummet derude og kommentere det til undervisningsformål. Og så kommer jeg også Deutsch mal. Det er nok mig, der har Deutsch. Når man bevæger sig ud i nattemørket, nu ikke i aften, hvor der er så meget nat på månen, men når månen ikke er der og står og lyser, og stjernerne kommer frem, for de to ting, de konkurrerer med hinanden, det håber jeg, I er klar over. Selvfølgelig kan I se nogle stjerner, men de er altså i den der retning, hvor månen står der, og op mod månen kan I selvfølgelig ikke se nogle stjerner. Så de aftener, hvor man gerne vil kigge på stjerner, så skal der altså ikke være måne overhovedet, eller i hvert fald, der må godt være en lille kvartmåne eller et eller andet, men heller ikke mere. Og der står nemlig blandt andet en masse ting om det med nattemørket, som er jo noget, der lige tager 10, 15, 20 minutter at vende sig til, inden man rigtig kan se stjerner. Ikke? Når man sådan lige kommer ud fra terrassen og siger, nå, det er stjerneklart i aften, så kan man måske lige spotte en 15-20 stjerner sådan på et eller andet felt. Når man så har stået der i 5 minutter, så er de 20 stjerner blevet til 100 stjerner. Når man har stået der i 20 minutter, så er det blevet til 1000 stjerner inden for samme felt. Ikke? Du har været med til at starte det her projekt op. Kan du fortælle lidt om dine forventninger til i aften? Ja, det kan jeg da godt vise. Vi snakkede sådan løsligt om, hvor mange der måske skulle komme. Tænk på, en, hvis der kom 40-45 stykker, så var det rigtig god succes. Men det er jo så næsten plus minus 100, for nu er vi 140. Er der åben i hverdagen? Hvornår kan man egentlig komme? Er det nogle bestemte dage, eller er der altid åben? Det er lige nøjagtigt det, vi skal bruge hjemmesiden til. Fordi det, som det er lige nu, så skal man, ja, man skal starte med at gå ud og kigge op og se, hvordan vejret er. Og hvis det ser rimeligt ud, så kan man gå ind på hjemmesiden og se, efter kl. 15, så det er den sidste vejrudsigt, vi sådan pålideligt kan regne med den dag. Og så kan man se, så er der nogle åbningstider, det står simpelthen på hjemmesiden. Eller vil komme til det i hvert fald. Ja, men det er nok på grund af, at den er drevet ud. Den har selv sagt tak for i aften. Jeg skal lige se, om vi kan finde. Nej, jeg skal se her. Hold da. Åh, oh, der var den. Det er den. Han står og driver. Ja, sådan. Ole, meget kort, hvad er det, jeg kigger på det her? Det er månen.
Hvor hen på månen? På Venus. Ja, men lige snor den midt på månen, skal se. Okay. Jeg har kameraet på. Det har jeg. Så kan jeg lige gøre sådan der. Nå, nu kan jeg se den. Ja. På den ene kant af månen. Ja. Og så her hen var der krater. Se. Ej, hvor er det fantastisk. Se, der ligger en lille dims. Der ligger en lille dims. Og så har vi så overfladen der med. Og det er derfor, at fuldmåne for lidt mere astronørdet, det er uinteressant at kigge på. Fordi der er ingen konturer. Det er halvmåne, kvartmåne og sådan. Yes, så er det, at vi kan se skyggerne og konturerne i kraten. Og så bliver de små, så siger man, en kigger der, når de store, så kalder man det teleskop. Ikke? Jeg ved ikke, om du overhovedet kan eksponere noget. Nå, det kan jeg godt. Nej, det er godt. Og den store her, det er et spejlteleskop. Og så er der en lille søgekikkert her ved siden af. Den forstørrer cirka 9 gange, og har et lille trykkors inden, som man relativt hurtigt kan finde. Fordi nu er det relativt nemt at finde månen, men skal man finde nogle stjerner og kigge ind i den store kikkert, så finder du aldrig noget som helst. Fordi det går simpelthen for hurtigt, ikke? Den måde. Og den øverste kikkert her, den er forbeholdt fotografering udelukkende. Det er det billede, vi ser op på skærmen. Hvor mange millimeter er det nu? Den er ikke ret meget, 480 millimeter. Okay. Men da chippen er relativt lille, så svarer det til omkring 100 gange forstørrelse. Okay. Det jeg synes, det sådan er meget spændende og sådan at vide. Altså, fordi det er jo vores eksistens, kan man sige. Altså, ja, jeg tænker da nogle gange på, om der er liv andre steder end her på jorden. Ja. Og det tror jeg helt sikkert, der er. Ja. Hvad siger du til det? Tror du, der er liv på? Ja, det tror jeg sagtens. Ja.